Og velkommen til yoga her i Bobbelstuen. Og velkommen til jer til yoga. I dag der skal vi lege med vores tumlerør. Og tumlerøret det består af to ting. Inden vi skal rigtig i gang, så skal vi lige have drejet på vores globus og fundet ud af, hvor vi skal hen. Så drejer jeg på globussen. Og hvor skal vi tage hen i dag? Til legepladsen. Til legepladsen i Amazonas. Vi skal nemlig en tur i junglen, venner. Og ved I, hvem der bor i junglen? Det gør ham her. Det er slangen Søren. Slangen Søren. Og han ligger altid på maven. Kan I lige prøve at ligge ned på maven? Og når slanger de skal fremad, så gør de lige præcis sådan der, Max. Og så kan man lave en stor kobra. Det er sådan en helt oppe. Men inden vi kommer helt ind i junglen, skal vi lige op og lave vores soldans. Solen varmer mig. Solen varmer himlen. Stræk jer godt op. Solen varmer jorden. Og hunden, den strækker sin krop op i en top. 1, 2, 3, hop! Prøv lige at se her. Slangen Søren. Whee! Kravler I igennem. Sådan. Og der kommer lige en til her. Hvis I tager jeres, den anden del af tumlerøret, så man ligger sig ovenpå her. Og trille frem. Og tilbage. Godt, Max. Ved I hvad? Nu begynder det at blive mørkt, og så har man altså ikke lyst til at være nede i junglen, vel? Så skal vi ikke flyve hjem igen til Danmark? Løfter vi benet ud som en flyvemaskine? Ja! Yeah. Flot. Og lige det andet ben også, så flyver vi hele vejen hjem til Danmark. Nu er det altså tid til at sige farvel, fordi det begynder at blive mørkt. Og vi skal skynde os hjem. Så vi skal sige farvel. Lad os tage vores hænder op foran hjertet. Namaste, og tak for i dag. Og også stor tak til dig derhjemme, som forhåbentlig også har kravlet igennem og kravlet over og hoppet og svinget dig rundt i det her fantastiske tumlerør. Vi har i hvert fald haft det sjovt her. Vi ses. Hej.